Det bedste at være en NDP, det er nemlig, ja, jeg ville ønske, at jeg kunne sige det hele på 2 minutter, men det bedste, det er nemlig diversitet, man står over for hver dag. Man får jo rimelig anderledes hverdag, og det er meget sjældent, man får den samme dag 2 gange. Man på arbejde, får en hel masse udfordringer, og så lærer man ud af de udfordringer, og så vokser man simpelthen som en konsulent, datatekniker, IT-elev eller IT-supporter-elev, eller hvad det end nu kan være. Jeg hedder Max, jeg er 25 år gammel, og jeg er IT-supporter-elev hos NDP. Mine kollegaer. Dem vil jeg meget sjældent kalde for kollegaer, fordi jeg betragter dem som mine egne venner. Og det er også det NDP, det går så meget op i, at man skaber et sammenhold, altså et kæmpe stor familie, hvis man kan sige det sådan. Enhver konsulent, datatekniker, IT-supporter, eller hvem end jeg nu går over og spørger om hjælp, de smider alt, hvad de har i hånden for at kunne hjælpe mig. Og det er også derfor, at det er så berigende miljø. Blandt andet fordi, at du får lært så meget fra dine kollegaer. De hjælper dig under alle omstændigheder. Men du rykker dig også både socialt, fordi at man har så meget sammenhold med dine venner. Også efter arbejdstiden. Der er så bred vifte af opgaver, man kan blive udsat for, eller man kan komme ud for at lave, at du simpelthen bliver nødt til at være god til mange forskellige ting. Så du skal nok få det lært, og kollegaerne skal nok også få hjælp, der er i gang med det hele. Vi har altid brug for nye elever, så tøv ikke med at sende din ansøgning afsted. I stedet for at vente derhjemme, så bare smid en ansøgning og fyr afsted.